Jeg vil godt have, at I ikke klapper. Men man kan ikke komme udenom, at hiphop i sig selv også er en kultur, så hvis I sender lidt penge herop, så... 50, ikke? I må ikke bruge blitz. Det er det sjoveste, du har sagt. Jeg synes så godt, den går på sidste dag. Ja, du lægger godt ud. Du skal også få det sådan en hat, du skal på. Hvorfor? Ej, jeg vil godt vide, hvorfor. Hvad? Hvorfor skulle jeg have en hat på? Gør man det bare? Men folder en hat og tager en på. Ej, 2 sekunder. Så er det vigtigt. Sådan der. Lige skjorten lige. Det er en kinesisk skjorte. Du bliver hele vejen ned, så er det. Nå, men skulle det ikke... Hver gang jeg prøver en kineser, så siger jeg klap lige. Nej, Jesper. Kom nu med den rap, mand. Vi vil ikke lige have haft det. Jo. Jeg ved ikke, skal der være rejsning, mens jeg gør det, eller skal jeg sætte mig ned igen? Du må godt stå op, kom nu, Jesper. Men vent lige til han... Ja, han skal lige Ja, rap. Han har Ja, det er rap på den gang. Skål ikke på. Det er fordi, han vil have, at vi ser, at han tæller fingerbræk. Ja, tak. Jeg ved ikke, om jeg skal kalde det for Religious Bitches indtager Istanbul, eller bare Konstantin. Konstantin. Okay. Skal jeg lige? Hvis I venter med at grine, til jeg har sagt noget sjovt, så vil det være rart. Ej, kom nu. Kom nu, lad være med at jinx den. I skal ikke jinx den. Nej. Vi har et gospelkor, hvor fuglen synger. Tog en tur på Bosporus på en båd, der gynger. Malou havde glemt sit armbånd. Kasper opførte sig hurtigt som et skarn, så vi andre fik noget at grine af. Tora er boss, spritstiv og benegal. Fordi jeg kold baj, så det er vold nice. Når vi skal dele en vandpibe, så skal hele vores hold splice. Vi regner med, at Reimer ikke drikker til hun signer. I modsætning til mig og Jonas. Vi drikker alt fra rom til cola. Det er utroligt, vi skal arbejde i skoler. Jeg hørte Nikolaj fik lavet den dyre af en mand, der var så grim, at han kunne samle folkeeventyr. Morten fik propper i øret af sine ørepropper. Lad mig forklare, jeg danser ikke, jeg hopper. Før vi kommer ned, hvor vi er bange for, der var lopper. Nu er vi bare sure over, det er blevet koldere. Det går boom bap, og så er der gang i geschæften. Mi, hun kan ikke rap, så hun skal bare lukke kæften. Det er så cool, det er næsten jul, når Religious Bitches indtager Istanbul. Så kald mig bare Konstantin, jeg laver konstant grin. I synes måske jeg er plat, men jeg har lige bevist, at jeg også kan skrive en rap som en boss.